Jeg hedder Lone Simonsen. Jeg er en ny professor på Institut for Naturvidenskab og Miljø på Roskilde Universitet. Jeg har været i USA i mange år, og jeg har studeret epidemiologi og infektionssygdomme, og især pandemiinfluenza. Faktisk en af grunden til, at jeg er kommet tilbage til Danmark, det er for at studere de der fantastiske data, vi har i Danmark. Der var en utrolig tradition for at indsamle data og tabulere dem, og de har overlevet historien. Så faktisk, vi kan gå ind i gamle arkiver og støve støvet af og få møllene væk, og så kan vi finde helt utrolige eksempler på data. Og man ser, hvordan at dødeligheden var rigtig, rigtig høj, sådan at de alt døde der. 46.063 mennesker af kolera i det år. Og man kan også se mønstre, som for eksempel, at bølgen skete i juli og august. Den spanske syge er vores sidste eksempel på en rigtig voldsom global pandemi. Og det vil sige, at globalt set døde der 1-2% af menneskeheden på det tidspunkt. Så det ville svare til 50 millioner mennesker i dag. Ja, så det her er et andet eksempel på de helt fantastiske danske data, vi har. Og man kan se, hvordan dødsfaldene går ned voldsomt i forbindelse med forbedring af levevilkår og alle mulige grunde. Man kan se, tuberkulose var den ledende dødsårsag, og så ser man den store 1918-pandemi, som stikker ud som en meget usædvanlig begivenhed i 1918. Det, vi har undersøgt i vores danske data, det er, hvorfor voksne danske over 45-årsalderen slet ikke døde i den pandemi. De var slet ikke udsatte. Det synes vi jo er vældig spændende at forstå først. Hvorfor i den øvre ende, hvorfor er det, at dem, der var 40 år, havde det meget værre end dem, der var 45? Det tror vi er ved at få has på. At der er et mønster, der vi har set mange gange, hvor de ældre slet ikke var udsat for den spanske influenza. Der var slet ikke nogen overdødelighed i det år. Og det simpelthen har at gøre med, at de havde været udsat for en lignende sygdom i deres barndom så mange år tidligere. Når man ser på 1918-pandemien, så ser vi en pandemi, hvor der var enormt mange, der døde, og det er ligesom noget, vi har glemt kan ske i vores moderne samfund. Vi ser Ebola i Afrika, vi ser koleraepidemier i Afrika og gul feber i Amerika. Vi tror ikke, det kan ske her. Men der er jo ingen grund til, at det ikke kunne ske i fremtiden, at der kom en meget voldsom en virus, der rigtig var i stand til at sprede sig i menneskepopulationen og som havde en meget høj dødelighed. Altså pandemier ser man jo hele tiden. Man ser jo, hver 40. år sker der en ny pandemi. Det ved vi sagtens. Vi ved, der kommer en ny en. Det store brændende spørgsmål er, om det bliver sådan en alvorlig en, ligesom 1918.